Godt. Her bliver lige en lille video, hvor jeg introducerer, hvordan man bruger det her program, vi bruger til film, der hedder iMovie. I finder den herhenne. Den ser sådan her ud. En lille ikon med en stjerne på. Når man går ind her, så har man forskellige projekter, man arbejder på. Og til det her, der skal vi bare have endnyttet, så man trykker op på det lille kryds her. Og så vælger vi, at vi gerne vil lave en film. Det her har vi ikke brug for, så vi siger bare opret film. Nu er vi inde i redigeringsprogrammet, hvor vi kan se nogle af de tidligere film, jeg har optaget med den her. Så hvis vi vil til at starte på en ny ting nu, så trykker vi ned på kamera hernede. Og så vælger vi video. Og nu kan du så filme. Og det vil sige, hvis det var det jeres forsøg, I kunne se her, så kunne man stå her og snakke henover, eller man kunne bare lade det filme og så tale ind over filmen bagefter. Men nu får I en eller anden lille film her. Lad os bare sige, at det var det, vi havde brug for. Stopper vi den igen. Så kan man hurtigt sætte den igennem og se, okay, var det det, jeg håbede på, det ville være? Vi siger bare, brug videoen, når du er klar til det. Så kommer den her op og ligge. Så nu er den allerede hernede, hvor jeg redigerer min film. Her kan jeg se den og høre, hvordan den snakker. Og pause den. Hvis jeg dobbeltklikker på den, så får jeg mulighed for at skrue lidt op for lyden. Det kan tit være en fordel, fordi mikrofonerne i de her iPads ikke er så stærke. Så op omkring 139, det er en god ting. En anden fin ting, det er, at vi kan så også klippe noget fra den. Det gør du ved at trykke på den, og så køre ned over med fingeren sådan her. Lidt hurtigt. Så deler vi den op. Hold igen. Det er vist ikke lige helt skarpe endnu. Sådan der. Den deler der, hvor den hvide streg er, så man kører den altså. Trykker på den, så den er gul, og så kører man den hvide streg hen, der hvor man vil klippe. Og så slider man ned sådan her. Det vil sige, at jeg kan tage et klip nu her. Og så kan jeg sige, at her skal ikke være nogen lyd. Jeg kan skrue helt ned for den, så når man ser filmen sådan her, så kan man stå her og så bliver det lige pludselig stille. Og det vil sige, at jeg kan tale henover her. Så hvis det nu var et forsøgsopstilling, så kunne jeg fjerne alt baggrundslyden og så sige, nu vil jeg gerne bare snakke ind over her. Og så kunne vi beholde noget her, hvor der for eksempel skete en eller anden lyd, som vi gerne vil beholde i forsøget. Ikke? Man kan også fjerne alt lyden på det hernede. Så der skal ikke være noget som helst. Undtagen på den i midten. Så kan jeg optage en helt ny lyd. Og det er det, I typisk skal gøre i de her forsøg, vi laver her til workshoppen. Så trykker jeg ned på mikrofonen, og så er nu klar til at optage, og så optager vi bare. Kør. Yes, så nu er den klar til at optage den lyd, jeg gerne vil fortælle ind over her. Sådan der. Det var fint. Så har jeg altså to liggende hernede i bunden. Accepterer den. En videooptagelse, der ligger heroppe, jeg kan redigere og flytte rundt i, som jeg har lyst til. Og jeg har en lydoptagelse hernede, som jeg kan gøre de samme ting med. Så på den måde kan jeg altså lave en lang videostrimmel, som I har rimelig meget kontrol over, uden at det bliver alt for kompliceret. I kan også vælge at sætte stillbilleder ind, hvis du siger, at vi sætter fotos ind. Jeg har taget et billede her på et tidspunkt. Se, hvad vi kan bruge. Der var et eller andet her. Den længde kan jeg så definere nu. Sådan der, ikke? Se, der står, den er på cirka 20 sekunder hernede. Så hvis du har brug for at tale ind over et eller andet stykke tid, så optager du bare videoen først. Find ud af, hvor lang tid det var, og så kan du tage et stillbillede ind, og så sige, nu fortæller jeg hen over det her klip, så lang tid jeg har brug for. Så det er en måde at bruge det her program på. Det gælder om at ikke gøre det alt for kompliceret, så tag og brug nogle videoklip, leg lidt med lyden, og læg nogle billeder ind. Så kan du altid gøre det mere fancy senere hen. Når du så er færdig med at lave den her video, så går du tilbage herop. Og nu har vi så helt ude i menuen de forskellige film, vi har lavet. Her var det så film 2, jeg har lavet. Den skal vi så have ud af iPad'en eller et andet sted hen. Så der kan du trykke på den her med pil opad. Så har vi så mulighed for at eksportere den til nogle forskellige steder. Det kan fx være YouTube, eller det kan være Facebook, eller hvad det nu er. Du kan også sende den som e-mail. Her på workshoppen, der anvender vi YouTube, så I tager bare YouTube. Og så skal vi så have logget ind, selvfølgelig. Det finder vi alle sammen ud af på workshoppen. Tak, vi ses.